Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag, så skal vi spille Bed Wars. Igen. Der er no way, det var da en, men det der, det var en god intro, det der. Okay. Der var gået 3 minutter. Ja, det var godt nok en god intro. Okay, ja. Ja. Men så kan vi lige forklare, hvad vi gerne vil lave i dag. Så ja. Tryk lige spil igen. Okay, så i dag så vil vi gerne vise jer en glitch, ikke? Eller nej, det er en glitch, jeg ved det ikke. Det er bare en god måde, ikke? Og for det her player level, så man kan komme level 20, ja. Eller level 10 og 20, ikke? Så man kan få Whisper, det der level 4, gratis kit. Så ja, så vi skal. Gør det. Nu må vi håbe, de ikke har gjort, så man ikke kan gøre det. Nu må vi håbe, de ikke har patchet, ja. Eller okay, de, så det man skal gøre, ja, ikke? Ja. Så det man skal gøre, ikke? Det er, vi skal bare spille sådan 20 minutter, ikke? Og så skal vi bare få mange kills, og så skal vi bare tage deres seng, og så dræbe dem og sådan noget. Deres seng er allerede gået i stykker på 20 minutter, så ja, derfor man skal vente 20 minutter. Men jo flere kills, og jo længere spillet varer, jo bedre. Ja, og så kan vi måske også gøre det der, hvis I kender den her glitch, altså en anden en, som jeg fortæller om lige nu, det er, at man får plunder. Og så tager man fireballs og locks, så skal man bygge over til fjendens base, og så skal man bare kaste, fireballs, så får man deres, så får man emeralder af det. Så det er også en god idé, som I måske også skal lave i denne video. Ja. Så kan I måske også gøre det. Yes. Hvad? Du er en fugl? Ja, yeah, okay. Men det bliver svært at lave det i Roblox Studios. Og mig og Albert, vi er faktisk i gang med at lave et spil, men vi har ikke arbejdet det. Vi har ikke arbejdet på det i lang tid. Ja, men jeg tror heller ikke, måske skulle vi lave et nyt spil, hvis nu. Måske sådan et YouTube-spil for din YouTube-kanal. Ja. Så, ja. Okay, så ja, lad os lige spole frem til der, hvor I kan se, hvor meget XP vi får. Hej. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is painful, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to. Yeah.
Oha, oha, jeg har 64. Okay, jeg sætter dig, Bag dig. Nej, jeg teleportede. Nej, du er død. Jeg fik 1700. Uhuhu, jeg viser dem. Okay, lige meget. Nej, jeg kan ikke teleportere. Fuck. Okay, som I lige kunne se, så fik jeg sygt meget. Nu venter vi på dagen. Seriøst, det der teleportklods, det burde virke det der. Så lad os lige speede op igen til dagen han lige, at vi vinder det her game måske. Eller dagen han bare dør. Hvad skudte du dig selv? Nej! Fuck. Okay, så. Så dagen han er lige død, som I kan se. Så, ja. Og I så, hvor meget XP jeg fik på mit, ikke? Meget. Jeg fik meget. Mange kills havde du? 8. Ja, det havde jeg. Og jeg døde, hvis da gamet var sådan... Det var ikke 25 minutter, jeg ved ikke. Ja, det tror jeg også. Ja, okay, så guys. Det var alt for videoen. Okay? Vi har vist jer den bedste måde at få personal, eller person XP på. Så, hej hej!